kæft, hår! Sådan! Næh, så det store smugleri, nat! Sådan! Hår! Det er sådan, det store smugleri, nat! Næh, så det store smugleri, nat! Sådan! Hår! Det er en skandale. Det er en fallit-erklæring. Det er nu tredje gang i løbet af en måned, at en større ladning sprit er blevet landsat. Uden at vores patruljebåde har grebet ind. Ja, det påstås, at man i to tilfælde har observeret smuglerne fra vores både. Hvorfor har de så ikke fanget dem? Vi har ikke kunnet indhente dem, fordi deres båd er hurtigere end vores. Det kan Larsen og Petersen bevidne. Ja, vi var på skudhold af dem, men vi må jo som bekendt ikke skyde. Og det er nu engang det eneste, de har respekt for. Jamen skyd de da ikke skræmmeskud? De har jo tjenesterevolveren med løse skud. Ja, det er vel nok vanvig. Vil de tige stille? Javel. Men derfor er der vanvig alligevel. Ja, ja. Der er nu noget i, hvad Petersen siger. Både politiet og vi toldere, der dagligt står over for forbrydere, er i virkeligheden prisgivet disse fyre. Vi kan ubevæbnet intet udrette mod en desperat mand med en ladt revolver. Ja, men i selvforsvar har de jo lov til at bruge deres private våben. Ja, vi er tiltalt for uagtsomt manddrab. Ja, det er vanvittigt. Min skyder er lagt på is. Sikke nu en ballade dig om sagen, på grund af den skaldede betjent. Jeg har sagt én gang for alle, jeg vil ikke have I bevæbnet. Det kan du skulle sagtens sige. Du udsætter dig bare dig selv for at blive nar. Det er mig, der er chef. Jeg har ansvaret. Glem ikke det. Ja, den er rigtig. Du er chef. Du tager for tjenesten. Og hvis vi andre rører i spjældet, så rører du ikke en finger. Hvad er der med jer? Ved I ikke mere? For vi kan nemlig godt holde op. Der er ingen, der svinger jer. Ja, ja, ja. Sådan var det ikke.